Jakob, jeg ved, at det er det her væddemål. Ja, det er godt, Rasmus, mand. Held og lykke. Det er så dumt, at jeg kommer til at overleve herude meget længere tid end dig. Lækker mig. Hey. Hej skat, hvornår er vi der? Ja, det er lige derovre. Her vil man gerne sortere det op. Ja, jeg skal sgu nok gøre, mand. Okay. Kom med, værsgo. Dejlig udsigt, hva'? Ja. Men ikke lige så dejlig som dig. Ej, jeg er så klar til det her. Hvad er det, du siger? Det er ude i skoven. Ja, der er da ikke nogen herude i skoven, mand. Jo, der er nogen lige der. Jeg tror, de ser os. Hvad er der galt med dig? Du tænker kun på pikken. Hvad er det, du siger, mand? Op, din kælling, mand. Gå nu hurtigere. Kom bare lige derfor. Du kan se, der er blod efter ham. Han er død. Det kan være på hvilket som helst Nej, styr. han var død. Jeg mener det. Jeg ved ikke, hvor han er nu, men jeg sværger, han er død. Det var, han prøver at få min opmærksomhed. Det gør jeg jo heller ikke. Tro nu bare på mig. Det er ikke sjovt. Gå nu med dig. Nej, det er ikke sjovt. Hvad er sket? Ja. Amalie siger, at Robert er død. Skal jeg fortælle dig det? Mig, Jakob og Robert, vi havde et væddemål, hvem der kunne overleve herude længst tid. Og han var en kylling, han er gået hjem. Han er ikke gået hjem. Jo, han er. Han er sikker på, Du lyver, bare få min opmærksomhed. Tror han det på mig? Gå med dig. Hey, Amalie, vent! Man. Jeg tror, jeg vil lave Louise i stedet for. Hvad med Amalie, mand? Du som din er. Jo, men da vi var udenfor sammen, så jeg sådan mistede knisten, fordi hun ville ikke engang kysse mig eller noget, så jeg tror, jeg ved ikke. Okay. Så du siger det ikke til nogen, vel? Nej. Lad mig tage. Louise kommer. Amalie vil gerne være alene, og jeg kan også godt forstå. Ja. Tror du, har en chance med hende? Hvad med Amalie, mand? Ja, men du ved det, jeg sagde. Hun bliver ikke sådan noget, så gå lige med dig. Der er slået med Amalie. Det er fordi, hun er begyndt at være ret psycho-agtig. Prøver at bilde mig ind, at Robert er død, og bare for at få mit opmærksomhed, så... Ja, hun er pænt creepy. Jakob, det er ikke sjovt! Kan du ikke lyde og tjekke, at jeg bliver her? Rasmus? Rasmus, er det dig? Men jeg hørte nogen skrige. Fuck, man! Er du sindssyg? Og tror for dårlig. Jakob. Det må være Amalie. For mig og Louise, vi stod og snakkede om. Hun tror sikkert, at der var en eller anden, og jeg bliver den næste. Du gør et eller andet. Jeg er nødt til at prøve det. Er du sikker? Er det den eneste vej ud? Der er ikke nogen andre, og vi... Okay. Er du frisk? Okay, jeg går den vej, du går den vej. Jakob! Jakob, hvad er der sket? Jakob! Hvad var det? Amalie, din psykopat! Worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression.